Hej og velkommen til en ny omgang Grin og Gains. I dag skal vi tage nogle armbøjninger, og jeg havde håbet på, at Alice skulle være med til det. Men Alice, hun... Skal du være med til at lave Tivoli-træning, Alice? Det er som om, at Bluey er lidt sjov i dag. Så jeg gør det bare klart, og hvis der hun har lyst til at være med, så er hun klar, og hvis ikke, så går det nok. Så laver jeg bare noget selv. Det er egentlig bare, at det skal være lidt sjovt, og hvis Alice har lyst til at være med, så er det noget med, at hun skal kravle lidt på mig og springe lidt på en madras, mens jeg tager nogle strækker. Så ja, der var madrassen. Så du er klar, Alice? Du er klar? Okay, så lad os gøre det. Vi skal have en til madras, så det er dejligt blødt at lande på. Der låner vi lige Amelies madras. Lægger vi 2 madrasser oven på hinanden. Hvad så? Er det sjovt? Ja! Dejligt. Kan man hoppe? Det kan man. Sådan. Madras. Vi skal have en stol. Så er vi faktisk klar til den første ting. Alice, hun skal klatre op på stolen, og så springer hun ned på madrassen. Og for hun kan komme op på stolen, så kravler hun op af mig. Det er i hvert fald planen. Nu må vi se, om hun gør det. Er du klar, Alice? Ja! Yeah! Ja, du er klar. Ja! Ja, du er klar til Tivoli? Ja! Okay. Og så skal du klatre op på stolen. Ja! Så skal du klatre hele vejen op på stolen. Ja, kan du det? Ja, godt gået. Sådan, og så må du springe ned på madrassen. Så tager jeg 10 strækker imens. Godt, så må du prøve igen. Jeg har et tæppe, så lægger Alice sig på tæppet, og så trækker jeg hende rundt, og jeg går baglæns. Det skulle være virkelig sundt at gå baglæns, og også være med belastning. Alice er ikke så tung, men man kan variere det. Hej, jeg hedder Alice. Ja, du hedder Alice. Madrassen den er her. Sådan her. Her. Og så har vi stolen her. Og så starter vi turen herover. Så kravler du op på tæppet. Og sætter dig ned. Er du klar? Ligger du godt? Ja. Okay. Og så gør jeg det, jeg bøjer godt i mine ben. Bøjer benene. Og læner mig lidt tilbage, og så trækker jeg Alice. Sådan. Og den anden vej. Så må du kravle op på stolen og lave 3 spring. 1. Nu kan du række mig en gang til. En sidste gang springer du. Ja. 1, 2, 3. Godt gået. Så kan jeg trække dig. Ja. Kom. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Så kører vi. Nej. Ja. Så er du her. Nu skal du prøve en gang til. 1. Det er Tivoli-træning. Ja. 2. Og den sidste gang. 3. Godt gået. Nogle gange så er det ikke altid, at det går ligesom man forventer. For eksempel er min Tivoli-person har forvandlet sig til en kat. Er du blevet til en kat, Alice? Ja. Nå. Ja, du har tegnet meget. Ja, sådan er det. Det er vigtigt, at det skal være sjovt, og at alle skal synes, det er sjovt. Og hvis man har lavet et program med træning, hvor det ikke altid er børnene, de synes, det er mega fedt at gøre det færdigt, så er der ikke nok at gøre ved det, så laver man det bare færdigt uden dem, fordi det skal være sjovt. Og hvis ikke det er sjovt, så har de heller ikke lyst til det en anden gang. Men jeg tager lige, laver lidt ekstra
mens at katten den lige er udenfor og hygger sig. 20 armbøjninger. Jeg har jo faktisk sådan en ongoing aftale med nogle venner. Jeg tager strækker hver dag, og for eksempel min kammerat Adam, han tager pull-ups, og nogle af de andre i gruppen, de laver nogle andre ting. Men vi alle sammen, vi laver ligesom et eller andet, og så smører man det ind i gruppen om aftenen, og så hjælper vi ligesom hinanden med at holde op på, at vi får lavet noget. Og det er mega nice. Det er faktisk Adams idé. Mega meget credit til ham. Så jeg tager lige nogle af mine strækker, som jeg skal tage. Jeg gør lige sådan her, så I kan følge med. Jeg tager bare 25 strækker 4 gange. Det er 100 armbøjninger. Det passer meget godt. Så, nu kommer katten igen. Hej kat. Hej kat. Har du været udenfor? Ja. Dejligt. Hvad så, miau? Er du en kat? Jeg kan se, at du har fået kridt på benet, kat. Kan du slå en koldbøt på madrassen? Oj. Oj, flot. Godt gået. Kan du gøre det en gang til? Gået. De sidste 2 gange 25 bare bliver 2 gange 10 med en kat på ryggen. Hold godt fast. Har katten taget hat på? Det har været endnu før lige at gøre det udenfor, men det blæser simpelthen så meget, så det giver ikke rigtig mening i dag. Men ellers er det sjovest at træne udenfor, synes jeg helt klart. Kan katten også stille sig ligesom mig? Ja. Hvor er du god. Far, han er tørstig. Fedt. Jeg kigger med. Husk, hvis I har nogle spændende forslag eller idéer til, hvordan man kunne lave træning, eller har nogle andre udfordringer, så bare smid dem i kommentarfeltet. Ellers abonner på kanalen, og så ses vi igen snart. Hej.